kemiforsøg. No, action. Vi er i gang med at lave det her forsøg om, hvad der sker, når vi putter forskellige metaller ned i kemikalier. Oplyst i vand. Oplyst i vand. Og vi har så fået skrevet vores udregninger ned, vores, hvad siger man? Hvad fanden siger man? Vores, hvad vi ser, at der sker, det har vi så skrevet ned, ikke? Om der er bundfald, om der ikke sker noget, om der er sandbundfald, det er det nye. Og vi skal til at lave den sidste række nu, når turneringen er færdig med at lave mine lektier. Hvad med den? Validerer jo sin bold, eller hvad? Shot. Everybody! Jeg tror gerne vil filme, siden der sidder bagved. Alexander vil også helt vildt gerne filme, skal man mærke på ham. Der sidder en gruppe klar med hætten. Jeg har et manuskript. Hej, jeg hedder Daniel. Hej, Daniel. Jeg har ikke været i skole i 4 dage. Flot. Jeg har været clean. Jeg har været clean for brain damage. Nå, hvad skal vi med den sidste, dreng? Nu filmer Mikkel. Filmer du overhovedet, Mikkel? Du ser bare så stiv ud. Du filmer slet ikke. Jo, det var ikke med det første. Hvad er det sådan? Jeg filmede sådan. Nej, kom væk! Du filmer slet ikke. Nå. Hvad skal vi med den sidste? Sikkerhed først, ikke? Husk det. Briller. Der er det så herovre, der jeg kommer ind igen og lige fortæller folk, hov du, sikkerhed først. Hvor brillerne, ikke? Ja, vi har mere sødt. Ja, det var ikke mig, der skulle. Meget skal være på en fisk. Hallo, hvad skal vi i den sidste fælde med? Det skal ikke med på videoen. Vi skal lige have det sidste, mand. Ja, lad os lige lave det sidste, mand. Hvad er det, vi skal? Vi elsker det her. Så, hvad vil du med den sidste række? Det er det, jeg mener. Det hvor vi skal lave det sidste forsøg på filmene. Kan du ikke gøre det? Så 3 minutter inden vi har bare siddet og snakket om ingenting. Han vil gerne være klar med det, vi skal, for jeg ved ikke, hvad der vil ske nu. Velkommen til det.